Yellow's not going. Don't. Potentially don't. Ja, pif. She's potentially. Det gør han ikke, mand. Han går bare lige under og sådan noget. Still, I mean. One B her. Han er ude. Nice, yes. In front of ramp. Take one. Dead. Can't walk more. Chair. Get palace. Nice. Det var god, mand. Kom på nyt, mand. Fucking fish, should I take off? Ram. Dead. Smart lige nu. 2B, still 2B. The only one A, 2B. Okay. Nice. Det er død. Nice. Same round, boys. Så er det Jesper Carry, jeg er så fuck. One more time. Der er en lækker smooth på A. Coming close. One up. One HP. Det er ikke op, kat. Var det ikke hvad? Var det en mold? Han har hørt dig steppe der, du kan gå ud og pre-fire. Du er så god. Du er så god. For død. En høj nu. Han er... Ude høj, ikke ud. Høj. En CT-vender ind ud høj. Nice. Ja, hvor er du vildt, mand! No! No! They can't cross. They can cross secret here. That's no, they can. Oh, crossing. One crossed. En til. One more lobby. Lobby dead at this ball. Jeg pusher med dig, jeg pusher. Han er oppe. Hopper ned. To. Pressure. Nice. Nej, det er main. Højre side Begge kommer main. Begge. En til. Du skubber. Sted. En til. Jeg var nødt til at se. Han er derude. Nice. Hvor er du fucking vild, Elias? To backside. En højre, en venstre. En backside. Nej, det er sammen. Camera as well. Hop død. You have indicators, Game. Faldt. Han flasher på den. Pik. Hvad dårligt, mand. Temple one. What? Temple. Temple dead again. This is a player, huh? Nah, I think so. I killed one camera. Nine. Peek. You want to peek mid with flash? Ja, B-man. Jeg trækker igen. Flash ud. Flash now. Endnu. Sorry. Flash. Nice, Elias. Okay, jeg ved ikke, hvordan fuck jeg ikke får nogen af dem, men ja. Last water. You sure?
55 damage til 55, man. Skal vi se? Afdag. Han kommer afdag. Okay. Hvad fuck, man? Nice shots. Oh my god, Elias. Kør bare. Fuck, han er idiot. Det er ikke heaven. Okay. Jeg har 3 liv. Okay, plads. 16, mand. Ja. Han gik over mod garage, Ja, det siger ikke, det er. Flash over, så kommer vi ud. Han i garage. Og en høj. Der er nede. Høj død. Nice. Død dem main. Jeg pauser. Så går jeg tilbage på sat med det samme. Ja, lad mig bruge mit jul først her, drenge. Nice. Død. Jeg sagde det. Jamen, jeg giver dem. Jeg spiller bare op her på balkonien. Ja. Ej, så du fucking vild. Fuck, hvor er jeg god.